må få. Det er typisk nu, at presse for alvor melder sig, og psykologien får stor betydning. Det bedste Kim kan gøre nu, det er at forestille sig, at han er hjemme i klubben, og det bare er almindelig træning. Så vil han ikke have store problemer. Men det kører rundt inde i hovedet på ham. At det er finalen i Tuborg 8 Ball Open, og stor prestige og mange penge, der står på spil. Og han er oppe imod Jarl, som han helt sikkert ser meget op til. Og det er det underlige, kan man sige, at man ikke bare kan frigøre sig fra, hvem man spiller mod, og koncentrere sig om ballerne på bordet, men sådan er det. Og han klarer det fint. Og så er det hjemme, der er udlignet til 7-7, og mere spændende kan det ikke være. Den, der først når 8, er vinder af turneringen. Og det er altså Kim, der får lov at lægge ud. Og får også lov at fortsætte. Og her ser vi det i langsomt indtaget. Og så skal vi se, hvad han vælger her i det afgørende sæt. Kim har analyseret bordet og valgt de halve, og så vidt jeg kan se, er der ikke de store problemer, så hvis ellers nerverne holder, så ligner det her en sejr til unge Kim. Man kan se, at han går hurtigt rundt om bordet. Han har fundet vejen, som det så fint hedder. Besluttet sig for, hvilken rækkefølge han vil skyde ballerne i hul. Men også pas på, at ikke vi får ivrig her. Ja. For der skal jo ikke meget slinger i valsen til før. Det kikser. Nej. Altså lidt gummiarm her på det her tidspunkt, og et stød, hvor tempoet ikke passer, så kommer han ud af position, og så kan det blive skæbnesvangert. Han går meget frisk til den, må jeg sige. Ja, han spiller meget hurtigt nu. Mangler kun den sorte 8'er. Ja. Nu skal han lige have en dyb indånding, tror jeg. Ja, der er problemer med den alligevel. Ja, der ligger en gul bal lidt i vejen mod hjørnehullet. Den spærrer for den ene halvdel af hullet, så han skal forbi den gule dernede. Det kiksede sandelig. Ja. Han vil være sikker på at komme forbi, og så kommer han for langt, så den tager banden. Man forstår ærgelsen så tæt på sejren, og så tager man muligvis alligevel på gulvet. Der har vi det. Ja. Den tager lige begge kanter og kommer i. Ja, så lidt skal der til åbenbart. Ja, okay, det var nok nerverne, der spillede ham en push, for han så koncentreret nok ud i hvert fald. Ja, det er så lidt, der skal til. Det og så er millimeter, har Lindholt vel det hele. Vi taler om. Ja, han har det, vi kalder åben bord. Han har 6 baller på bordet nu, for der var en af hans baller, der gik i hul i breaket. Så der ligger 6 baller og den sorte 8'er, som skal i til sidst. Og normalt vil det være en ekspeditionssag for Jarl. Jo, han er også op. Ja. 14-årig. Og det forstår man godt. Men en flot finale har det været under alle omstændigheder. Også flot spil af Kim. Virkelig ydet modstand til de aller sidste baller her over for den rutinerede Lindholt. Jarl tager så god tid her. Der er ikke råd til nogen fejltagelser. Så han vil være helt sikker på at tage dem i den rigtige rækkefølge, så han hele tiden har nem position. Numrene på ballerne har ingen betydning i den her disciplin. Dem bruger man stort set kun til at udpege, hvilken ball i hvilket hul. Bortset fra 8'eren, som har givet navn til spillet. Ja. 8-ballen. Ja. Så skal han hen og støde lidt over den sorte. Men han ser ikke ud til at ryste på hånden.
skal han jo trække den, når han kommer ind den anden vej fra på den blå her. Igen et eksempel på, at man gerne vil lægge lidt skråt på banden, så han kan komme i position og arbejde. Få den hvide ud og løbe lidt i position til et nemt sidste stød her. Og så er spørgsmålet, om den er der nu. Ej, det kan vi næsten ikke kigge. Nej, den sorte 8 er som bekendt altid, fint, det er altid den sværeste. Ja, den skal rammes fint. Og det lykkes, og så er der hjemme til Lindholt med 8-7 efter en flot, spændende finale. Jeg havde opgivet kampen til sidst, fordi han har næsten ikke brændt nogen baller inden det. Han flyver det ud af som tornado næsten. Man sidder på stolen og kigger og kan ikke gøre noget. Så jeg var ved at næsten at sige tak for kampen, men han skal jo støde 8'eren. Hvad var det, der overraskede dig ved det spil, ved hans spil? Det overrasker mig ikke, for jeg ser ham spille til hver dag, så han står jo og smadrer alle seniorerne. Så han er altså fremtidens mand, så der er ikke tvivl om. Meget mere til. Two trick shot.